Er du ved at dø nu? Nej, nej. Varmer du op? Ja. Gå nu væk med dig, mand. Jamen, det er sådan, at når man er fra Sydhavn, så er det sådan, at man lige bliver venner med drakken. Ja. Man skal starte med at sætte sig i respekt. Hallo, mand. Skal jeg tage dig på, mand? Skal du fucking op med min krop, mand? Ja, jeg er med på dig først, din alligevel, og så slap af.